Verdens største sejlskibe stævner ind ad Limfjorden. Forud er gået en måneds hård sejlads fra St. Malo i Frankrig, via Greenock i Skotland, til Lerwick på Shetlandsøerne. Nu er kursen sat mod endestation Aalborg, og den største folkefest i Nordjyllands historie. I løbet af de næste fire dage besøger næsten 700.000 mennesker Aalborg Havn, for at opleve 80 af verdenshavnenes kæmper i Kotisak Tall Ships Race. Aalborg Kommune har lagt Kotisak-arrangementet i hænderne på Annie Walter. Hun har arbejdet med kapsejladsen for fuld tid i 4 år, det sidste halve år næsten i døgndrift. Nu har jeg lavet store arrangementer for Aalborg Kommune før, og der havde jeg nok i mit hoved forestillet mig, hvad det var med de her sejlskibe og et arrangement af en vis dimension. Men jeg må indrømme, at det er blevet noget større end det, vi planlagde i november 95. Verdens højeste sejlskib, det italienske Amerigo Vespucci, lægger som det første til kaj i Aalborg. Det er imponerende flot. Ja, det er flot. For Annie Walter er det mere end 4.000 arbejdstimer, der nu giver resultat. Det der italienske, de står og kommer af, men det forstår vi ikke så forfærdeligt meget. Jeg synes, når først vi kommer så tæt på her, så er det bare sjovt og spændende, og så glæder jeg mig til. Nervesystemet var nok sådan mere om et par uger. For et par uger siden når vi det. Bliver vi færdige til det hele og så videre. Men når først toget kører, så synes jeg bare, det er sjovt. Så er der ingen nerver på. Så han får en kage med en år, der står Ole 50 år på. Og så en lille hilsen fra byen. Nå. Jeg har allerede kommet 6 mail i dag. Jeg har desværre ikke sådan nogle talenter af kunstner i skart, eller sådan noget med at kan tegne eller synge, eller sådan noget, i hvert fald ikke, hvis andre skal høre eller se på. Men jeg er nok stået ret langt fremme, da vor herre delte energi ud. Tak skal du have. Det er sandelig flot i dag. Takker. I løbet af onsdag formiddag anløber mere end 80 af verdens største sejlskibe Aalborg Havn. De fleste som deltager i kapsejladsen Kotisak Tall Ships Race år 1999. Det at komme først over målstregen betyder ikke, at man vinder det eftertragtede Kotisak trofæ. Det handler om noget helt andet. Det bliver givet til det skib, som efter de øvrige skibes vurdering har bidraget mest til international forståelse og venskab og samarbejde mellem skibene under sejladsen. Og... Er det ikke sådan lidt svært at finde ud af, hvem der skal vinde? Jo, men altså, det er jo de enkelte skibe. Hvert skib har én stemme, og det skal vi øve os her for afleveret her snarest muligt. Så vi skal også bestemme os her, hvem vi skal stemme på i år. Så det er lige meget, hvor store skibene det er. Der er kun én stemme? Ja, ja. Der er én stemme per skib, og... Og så siger vi, så bliver det så, det er jo også meget, meget omgivet af dyb hemmelighed, hvem der stemmer på hvad alt muligt. Så. Men det bliver så offentliggjort, det skib, der har fået de fleste stemmer det pågældende år. Trofævinderen udpeges blandt de deltagende kaptajner, der konsulterer deres besætning i valget af vinderskib. For 9 år siden prøvede Aalborgskibet Jens Krog at vinde. I år har man dog ikke gjort noget specielt for at sejre igen. Udover det i sig selv, er det jo noget særligt, at vi er Aalborgskibet, og vi bliver 100 år, og det hele slutter i Aalborg. Så på en eller anden måde er vi jo lidt i centrum, men det kan også godt være, at de fleste synes, at det er rigeligt nok til det. Så vi får se. Tom Neumann Bæk. Tom, du er kommet på et skib, der hedder Athena. Svend Christensen, skibladner. Godt.
170 frivillige har valgt at bruge en uges ferie på at hjælpe de mange skibe og deres besætninger. De fungerer som bindeled mellem søfolkene og arrangøren Aalborg By. Rikke Lunde får lært det mexicanske skib Cuauhtemo at kende fra A til Z under Cortisac. Som forbindelsesofficer hjælper hun den spansktalende besætning med at begå sig i Aalborg. De er utroligt taknemmelige for, at der er folk, som kan oversætte, hvad de siger. De er ikke så glade for at snakke engelsk, vil jeg sige. Ikke engang kaptajnen er så glad for det. Så. De mange forbindelsesofficerer er frivillige arbejdskraft med vidt forskellige baggrund. Fællesnævneren er glæden ved at kommunikere med diverse folkeslag. Pero ahora hay viento, ¿no? Det er sådan min interesse i det spanske sprog. Jeg har været i Mexico på en rundrejse for nogle år tilbage, og det var jo en stor chance for mig at komme til at møde mexikanere igen, som jeg utrolig elskværdigt folkeværd. Men vi er simpelthen blevet rigtig godt modtaget, og lige snart vi kom ombord her, så blev vi inviteret med til middag i officerslouchen der. Og de er simpelthen så elskværdige, vi får lov til at se en masse ombord. Det kræver sit at holde kontakt til over 3.000 søfolk. Og det er der heller ikke alle, der forstår sprogofficerernes entusiasme. Jeg tror også, de er misundelige. Det er jo en kæmpe oplevelse, man får. For det er ikke hver dag, der kommer så store skib til byen, og man får lov til at snakke med en masse forskellige mennesker. Og så sidder jeg i morges og skriver et kort til en, der har fødselsdag i dag. Der kommer en kagemand og noget med stolen. Lad det ligge her. Det er absolut sidste chance for at komme eventuelle problemer i forkøbet. Personlige modsætninger begynder at melde sig i styregruppen. Hvad tænker du på det? Hvis vi vil have en øl, så trækker vi os så langt tilbage, at det ikke er offentligt. Vi sidder ikke i vores kontorer med åbne døre. Og drikker øl under ingen omstændigheder, men så vil jeg gerne... Jeg skyder ikke på nogen. Jeg synes bare, når vi 400, der respekterer det, så skal jeg andre også. Men jeg vil bare gerne lige have at vide af dig bagefter, om der er nogen, jeg skal lige fortælle det en ekstra gang. Nogle gange har jeg måske sådan lidt moderolle og et eller andet, altså, men altså, det, der skal overholdes, det skal overholdes, og der er jeg nok sådan rimelig god til at skære igen. Annie? Ja? Første møde i styregruppen. Vi har også et i går. Men det er første dag i dag, hvor vi har hele styregruppen med, ja. Man kan sådan allerede fornemme, at der er sådan ved at komme spænding på. I går spurgte jeg mig om noget med mænd og kvinder. Jeg synes i dag, der var sådan nogle mænd, der sådan signalerer, at de var lidt træt. Og det er der heller ikke noget at sige til på det her nuværende tidspunkt. Men nu skal vi bare have tingene til at køre. Og hun står ved siden af, hvis du har oversat på engelsk, så skal du droppe det. Nej, vi er enige. Rigtig hjertelig velkommen til Aalborg og til en maritim oplevelse. Tak. Nå, ja, det er ikke rigtigt. Ja, goddag. Ingen tak. Ja, det er velkommen. Tak. Borgmesteren står ovenpå og klar til at tage imod. Tak skal I have. Aalborg by byder alle kaptajner velkommen på byens gamle rådhus. Men til én kaptajn er der en særlig overraskelse. Efter turen til rådhuset vendte dagens fødselar tilbage til Danmark. Han var meget overrasket over opmærksomheden og kagemanden. Ja, det er da klart. Det er klart. Det var jeg ikke klar over. Folk vidste i byen jo. Ikke fordi jeg holdt det hemmeligt, men det er det jo. Og nu har I så fået den med ombord. Ja. Hvem skal have den? Den deler vi ud i hele skibet jo. Jeg synes, der kan godt blive en lille bid til hver. Vi er jo 97 mand, så det kan godt sådan duk. Vi skal gå op i små stykker. Kaptajnen er også overbevist om, at hans elever får noget helt specielt ud af Tall Ship Race. De får set andre mennesker, som er vigtigt. De får set andre kulturer. De får snakket med dem. De får snakket med dem på lige fod. De får oplevet, at man, de får opleve mennesker, som er søfolk. På den måde, at man har sit fartøj med til en havn. Det vil sige, at man er meget ens. Om man er russer, eller man er polak, eller man er italiener, eller mexikaner for den sags skyld, så snakker vi godt sammen her og oplever noget, som man ikke kan opleve i ret mange andre miljøer. Annie Valter,
hej, kære Ulle. Det er fint, jeg ringer til ham der. Godt, hej, hej. I slår på tråden. Ha' en god dag. Hej, hej. Undskyld, så er jeg på et nummer. Tak, hej. Du siger bare, du har talt med mig om. Det er altså ikke for at være vanskelig, men vi er nødt til at have de her telefoner åben. Hallo? Det italienske flådeskib Amerigo Vespucci inviterer byens spidser ombord. For Annie Walter er det dagens sidste officielle og helt specielle opgave. Jeg skal hjælpe kaptajnen lidt med at fortælle ham, hvad det er for nogle folk, der kommer ombord, fordi han vil jo gerne vide, hvem det er, han siger goddag til. Han har selvfølgelig fået en deltagerliste over, hvem der har sagt ja tak af dem, han har inviteret. Men jeg har lov at være her i lidt god tid for at hjælpe ham, så han ved, hvem det er. Og jeg har en aftale om, at når jeg kommer ned efter det her møde klokken 9, så tager vi en kontakt til politi og teknisk forvaltning. Og den er jeg allerede i gang med at finde de rigtige mennesker. Aalborg Kommune har udliciteret ølsalget til 4 restauratører. De har nu klaget til Kortisar-komiteen. Restauratørerne mener, at 2 konkurrenter stjæler kunder på havnen. Annie Walter vil have problemet løst fra morgenstunden. Hvem er Leo? Ja, det gør I sgu, hvis jeg beder jer om. Det er i orden, vi tales ved. Hej. Hvad har han? Du skal have tak for hjælpen. Hej. Jeg skulle godt forstå, så folk de samtidig bliver trætte af at ringe til kommunale myndigheder. Det er heller ikke mig, siger de alle sammen. Annie Walter må selv gå på havnen for at redde trådene ud. Annie Walter fra vores organisation her. Vi skal lige se den tilladelse til det udvendige, fordi jeg har ringet til politiet og tjekket det. Det hedder Juha. Ja. Der er ingen grund til at spærre derude i midt i blokken, vel? Det er godt. Fint. Hej. Problemet er løst. Så fik vi det problem løst. Men der er andre på havnen, der har problemer. Jørgen har kontakt til sin kollega Hans Viggo i telefonen. Han er grøn af misundelse. Fra sit tårn på Limfjordsbroen har Jørgen panoramaudsigt ud over verdenshavenes koryfæer. Et højdepunkt af dimensioner, når man arbejder som brovagt. Nej, men det var sådan bare lige for at drille dig lidt, at vi har den gode udsigt. Ja, vi kan nøjes med det her småskidt, det kommer. Hva? Mens Jørgen har udsigt til det hele fra første paket, må Hans Viggo nøjes med den lidt tilbagetrukket liv som brovagt hen på jernbanebroen. Her går alt, som det plejer. De 4 stolte skuder i Kortisark Torship Race kommer ind til Aalborg fra østsiden, til stor ærgelse for Hans Viggo. De kommer jo ikke længere end derovre, det er vel, så vi går jo glip af alt det gode. Men det er jo ikke noget at gøre ved. Se sådan en stor skive der med masser, der er 60 meter højt, og det er jo ikke noget, man ser hver dag. Det er jo den anden bro, du skulle have siddet hjemme på, hva'? Ja, det er alle tiders derovre, der det er. Men de vil jo ikke bytte i dag. Det tror jeg ikke. Nej, det er da flot derovre. Hvad så, når du stadigvæk kigger, at du ikke har noget at se på? det er du mig ikke. Hvad er ham den store, der ligger først der? Det er ham russeren der. Jeg ligger over gummikagen. Ja, ja. Var det ham med de der masser, der var 60 meter. Selvom de har arbejdet bro om bro i 14 år, har Hans Viggo og Jørgen aldrig set hinanden. De har ikke engang været i hinandens brotårne. Men takket være Kortisak, kan det nu være, at der sker noget. Nej, men jeg kan komme over og besøge dig, så kan jeg aldrig få det for med det kigger derovre fra. Ja.
Ved du hvad? Ja. Hvis nu der bliver mere regn, så har jeg også sådan en. Nej. Og det er ikke smart. Smart her, du tager. To arkitektstuderende skulle sørge for den helt rigtige stemning til kaptajnernes middag. Europahallen var omdannet til et skultende havakvarium. Der er jo den samme virkning, som for eksempel være på en havoverflade, når solen skinner på den. Det her blink, som solen giver tilbage. Og det er det samme blink, vi faktisk har på spejlkuglerne. Det ser flot ud. Og vores kortisarkvin og det hele. Og I er parat alle sammen. Captain's Dinner er traditionelt en våd affære, men denne gang krævede det specielt stærke søben at træde vande på naturens vegne. Vi sigter imod, at der er en stemning, hvor man kommer nedenunder vandet, og man hører bølgerne brusen og så videre. Og man så oplever, at man træder ud af den normale atmosfære, som er i Europahallen. Altså en total toiletoplevelse? En total toiletoplevelse. Det kan være, at det hjælper på tissetrangen, når man er herinde. Og du skal sørge for, at det er en rigtig udgave henne her. Er det mere, jeg skal nu? Nej, tak. Vi går ud og ser ud, som om vi har fået på. As I have said several times before, it is a great honor for us to be the final host harbor of the Kolisak Tall Ship Race 1999. This is the first time we can win prior to such. Gæsten, alle har ventet på, kommer til Aalborg om times tid. Pressemødet på Aalborg Rådhus handler kun om hans kongelige højhed, kronprins Frederik. Og hvor kommer så skibet nu? Nå, jeg må hellere stille op hen i rækken og høre, hvad jeg skal. Hej, hej. Det kongelige besøg er lagt i helt stramme tidsrammer. Annie Wald der sørger for, at alle når på plads, før hans kongelige højhed, kronprins Frederik, skal besøge skoleskibet Georg Stage. Vi er sådan lige dem, der sørger for det hele, så har vi borgmesteren med her med. Skal vi skåle? Skåle! Ja, nu jeg skal holde. Det synes jeg, at man bliver rigtig. Endnu en gang, hjertelig velkommen. Og altså, det er i hvert fald en smuk kvinde. Og smager her er forskellige. Jeg synes selv, det er flot. Jeg kunne aldrig drømme om at give en gave, jeg ikke selv gerne ville modtage. Det er ordentligt. Lange tak. Tak. Borgmesteren, han kører nok med fra Jensen. I hans bil. Altså bare du har en bil til politimester og stille dampmand bag ved de kongelige. Det har jeg. Har du så det en op? Ej, han ved vi nok, hvad? Og vand også, hvad? Okay. Det bliver spændende, hva'? Og se, hvor afslappet chef, han står her. Det er jo simpelthen fornøjelse. Han har styr på det hele. Det er helt vildt. Jeg er simpelthen så lykkelig. Hvis det ikke bliver ro, så skal folk have et rap i røven. Tak, Henrik. Det har jeg også sagt til at vise dig. Henrik!
Byens borgmester, viceborgmester og landets justitsminister tager opstilling foran restauranten for at modtage kronprinsen. Men han har allerede sat sig til bords. Han går ind. Så må vi også ind. På Egevej venter naboerne spændt. Annie Walter har bestilt byens gave hos en lokal kunstner. Han bor i nummer 6. Sikkerhedsvagterne holder øje med pressen fra garagen, og naboerne må også vente en times tid for at se den fine gæst. Kronprinsen kører uden maleriet, men det er ikke noget problem for fru Walter. Hun skal nemlig alligevel ombord på kongeskibet Dannebrog senere på dagen. Kan I tage det med? Så afleverer det med det samme. Men vi skal lige ned til Dannebrog og afleverer det med det samme. Vi skal bare være sikre på, at det ligger ordentligt i det bagagerum der. De skal da også lige høre, hvad det hedder. En nordjysk bid af kronprinsens tid. Det vidste jeg ikke engang, det hed. Skal vi vise det? Ja. Han var så glad for det, og det var så hyggeligt afslappet. Det var den helt rigtige facon at aflevere. Havefest og havefest, det var hyggeligt. Og nu var vi jo utrolig heldige med vejret. Så det gik jo flot. Det gik jo flot. Og var han en rar fyr. Han er rar at snakke med. Hej. Hej. Sådan. Spændingen skal endelig udløses. Hvem skal have det eftertragtede Cortisac-trofé med hjem? For Annie Walter og kronprinsen er det samtidig dagens sidste officielle job. Nu er vi over alle de store ting, så det er en skøn fornemmelse. Godt se, at dit smil er blevet mere naturligt. Ja, jeg tror, jeg er mere afslappet nu. Ja. På Goria og dens 55-mand store besætning vinder kapsalasens hæderspræmie. Cortisac-trofæet havner denne gang i Polen. Kronprins Frederik holder reception ombord på Dannebrog. Annie Walter er for første gang i 4 dage kun med som gæst. Cortisac Tall Ships Race slutter i Aalborg med Danmarks største festfyrværkeri nogensinde.